Jeg har glemt mine nøgler. Og nu kan jeg ikke komme ind. Jeg har lige været i skole. Det er fucking nederen. Vil I se min kat? Ja, han hedder Sambo. Fucking nederen, mand. Ups. Det ser væk til noget. Nå, men vi kan jo lige gå en rundtur i min have. Lige. Tag lige min jare. Ja. Så går vi. Min have. Jeg spiller fodbold. Det er ret sjovt. Jeg kan godt lide det. Det er en af mine hobbyer. Ja. Jeg har også en trampolin. Jeg bruger den nok lige her. Det er ved at blive vinter. Det er den 28. november i dag. – 2012. Det er ikke sjovt. Mega nederen, når jeg har glemt mine nøgler. Ja. Mega nederen. Lige nu går jeg i ring rundt om min trampolin. Se. Oj. Fuck. Jeg faldt ned. Jeg tror ikke, jeg går rundt om den trampolin mere det næste år. Eller det næste 2 år. Jeg elsker julen. Det er sjovt. Jeg keder mig. Jeg har fået stuerest som at spille PlayStation. Det er nederen. Jeg var først spille på lørdag. I dag er det onsdag. Jeg bor i Fanefjord. En mus. Det er sikkert Sambo. Eller Kai. Jeg har 2 katte. Kai og Sambo. Det her er det samme, som jeg også viste jer før. I kan se noget om et hus. Se. Jeg ved ikke, om jeg kan se det rigtigt, men det håber jeg. Vi ser noget mere. I kan få lov til at se stuen. Det er ikke noget, jeg glemmer. Se. Hvis I kan se ham, så står min hund derinde. Og han rigtig gerne ud. Han vil vildt gerne ud. Han skal jo tisse og alt det der, ikke? Så det er også synd for ham. Ja, han har glemt nøglen. Det her det er kælderen. Der er lys dernede. Mærkeligt. Jeg synes, at det er klart at slukke alt lys. Herinde har vi vores brænde. Kan man se så godt han?
Vi har en masse andre ting. Det er en gammel Nerf, der er gået i stykker. Hvis jeg så ved, hvad det er. Det håber jeg. Ej, det gør jeg nok ikke. For de fleste i hvert fald. Skal lige lægge den der. Ja. Måske kommer der næste afsnit. Hej.